Ja, så vi er nået til vejens ende, når det kommer til indspilningerne her i New York. Vi blev færdige på cirka 4,5 dage, fik vi indspillet alle grundsporene til den her plade, der skal udkomme i februar. Og det har været en utrolig lærerig og en utrolig fed og spændende oplevelse at indspille sammen med Kramer. Fordi han er enormt støttende og rigtig dygtig til at få det bedste ud af de musikere, han arbejder med, og sådan ligesom, for at sige et moderne ord, coach os igennem hele processen af at indspille, og så samtidig lære os, hvordan vi selv kan gøre det bedre, og hvordan vi selv kan gøre det derhjemme. Så næste gang, når vi skal indspille en plade, så har vi nogle flere værktøjer at arbejde med. Og det har været virkelig spændende. Så kan I jo se omkring os, så har vi jo flyttet over på den anden side af The Hudson River. Vi er over på Brooklyn nu. Og det bliver vores hjem her de næste par dage, indtil vi tager til Montreal i Canada. Og det er en helt anderledes bydel end Manhattan. Og meget mere stille og roligt. Meget mere nede på jorden. Der sker helt vildt meget her også. Der er masser af liv. Der er masser af bar og caféer. Der er rigtig mange genbrugsbutikker, vintage stores, pladeforretninger, og der er utrolig meget liv stadigvæk. Men der er en helt anden puls herovre. Der er en meget, meget mere afslappet puls end derovre på Manhattan, hvor alting er meget sådan lidt anspændt og vibrerende. Og sådan, altså, man kan jo ikke se himlen på Manhattan, ikke rigtigt vel? Og her der kan man se himlen, og man kan gå rundt i små gader og stræder og sådan føle, at man er i en helt anden by. Det er jo New York, men man er i en helt anden by lige pludselig. Og det er super, super fedt. Og det er også noget, der gør, at nu når vi er færdige med den her proces med indspilpladen, at man føler sådan en enorm ro efter at have gjort det. Der er mange mennesker, fra hvad jeg altså, kan fornemme, det er, at når de har lavet sådan noget og er færdige med det, så bliver de sådan helt vildt deprimeret over det, eller bliver sådan, de går bare ned med fladet, ikke? Fordi nu er det sgu overstået, så er alle de der... Al den der stress og al den der forventninger, man havde til det projekt, man lavede, de er ligesom blevet forløst på en eller anden måde. Men fordi vi er her, så er det
jamen, så har man ikke tid til overhovedet at overveje, hvad det egentlig var, det man lavede. Man kører bare videre og bliver ved med at opleve og opleve og opleve. Og det er super, super fedt. Super, super spændende. Ja, og så næste gang I hører fra os, så er vi i Montreal. Så render vi rundt op i Canada og kigger lidt på, hvordan den by fungerer. Og om den har noget mere at byde på inspirationsmæssigt også.